Paradise-huset, og der gemmer sig flere hemmeligheder under lagerne hos Malene og Kasper. Velkommen til parceremoni. Velkommen til parceremoni. Tak. Hvad sker der mellem dig og Rasmus? Så det går egentlig ikke særlig godt mellem mig og Rasmus. Vi er tit op og skændt, så han snorker hele tiden, og jeg kan ikke sove, og jeg bliver nødt til at sove med bind for øjnene og sådan noget. Jeg har det bare ikke særlig godt sammen. Rasmus, hvad siger du til den kommentar? Altså, jeg synes, Anne, hun er en kæmpe møgkælling, og jeg synes, hun er pissevarende, og hun kunne slet ikke være derhen. Altså, jeg er virkelig træt af Rasmus. Han snorker hele tiden, og jeg bliver nødt til at sove med ørepropper og bind for øjnene, og det er bare så irriterende. Og jeg gider bare slet ikke så være partner med ham mere, og han er bare så irriterende. Sandra, hvad synes du om Niklas? Jeg kan rigtig godt lide Niklas. Jeg synes, han er en rigtig sød og sjov dreng, og så er jeg også god til at danse og synge. Vi har det rigtig godt sammen. Kasper, er dig og Malines forhold til at udvikle sig til noget seriøst? Ja, det tror jeg faktisk, det er. Mig og Malene, det er jo ikke hemmeligt, at mig og Malene har en ny Paradise-flirt kørende. Så jeg tror godt, det kan blive sådan noget seriøst. Det håber jeg. Malene, hvad siger du til det? Jamen, jeg synes jo, at Kasper han er en rigtig flink fyr, og jeg vil ikke kunne sige nej til, hvis vi skulle have noget i fremtiden. Jeg tror, mig og Malene kan have et forhold, når vi kommer hjem her fra Paradise, ja. Vi skal have fundet nogle partner. Sandra, det er blevet din tur til at vælge først. Værsgo og vælg dig en partner. Du har valgt Niklas. Hvordan kan det være? Fordi at jeg synes, at Niklas vi passer rigtig godt sammen, og vores tøjle matcher os. Og jeg kunne ikke forestille mig at stå sammen med nogle andre herinde. Niklas, hvad siger du til det? Ja, det er jo helt fantastisk, altså. Jeg kan ikke være med i andre. Jamen, altså jeg vælger Niklas, fordi at det er ham, jeg helst vil se sammen med herinde. Og så synes jeg også, at han var sådan den eneste, som mit tøjde matchede sammen med. Altså jeg kunne slet ikke se mig så sammen med nogle af de andre drenge, for eksempel Stolle, ja, ham. Altså han havde jo en rød skjorte på, og det ville slet ikke gå sammen med min grønne kjole. Malene, det er din tur til at vælge en partner. Tak. Værsgo at vælge en dreng. Jamen, jeg stiller mig da selvfølgelig bag Kasper, fordi han er min partner, og jeg stoler på Kasper, og så er der vel også nogle følelser indblandet. Ja, det er jo ikke den store hemmelighed. Kasper, hvad siger du til det? Jeg er rigtig glad for, at Malene står bag mig. Det betyder rigtig meget. Jeg havde lidt set den komme. Nadia, det er din tur til at vælge dig en partner. Værsgo. Du vælger Stolle. Oven på den lille uheld, der har været herinde. Hvordan kan det være? Jamen, jeg kan rigtig godt blive Stolle, så jeg vil bare stå der bare i Paradise. Stolle, hvordan er dit og Nadias forhold her efter du har haft en trekant? Det er da ikke nogen hemmelighed, at mig og Nadias forhold har været trygge. Men jeg er klar til at bygge tilliden op igen. Og nu håber man give mig en chance. Jeg er fucking skuffet over Stolle og Malene og Anna, over at de overhovedet kunne finde på at knippe ud i poolen. Sådan, altså også når mig og Stolle faktisk har noget inde på Paradise House. Anna, det er din tur til at vælge dig en partner. Tak. Anna, du vælger Rasmus. Ja. Hvordan kan det være? Altså, det er det, der er mest taktisk godt for mig herinde, men kan ikke så godt lide ham. Rasmus, hvordan har du det med at skulle gå sammen med Anna?
Altså, det bryder mig egentlig ikke om. Jeg synes, den er en kælling, og du burde slet ikke være herinde, og jeg tror, det bliver rent farligt at skulle være sammen med hende. Så klart, Rasmus. Ja, det er klart, Rasmus. Mit forhold til Anne-Malene, det er ikke alt for godt. Jeg synes, de er nogle rent udsagt nogle kællinger. Jeg bryder mig ikke om. Som I kan se, står der en pige bag hver dreng. Det betyder, at der er ikke nogen, der er udsat. Der er en lille touch for gæster. Her kommer hotellets nye gæst. Jeg har aldrig rigtig kunne lide Mette. Jeg forstår ikke hvorfor. Altså, hun kunne jo ikke lide at være herinde, så derfor så synes jeg ikke, at jeg synes det er mærkeligt, at hun bare sådan kommer tilbage. Og så synes jeg heller ikke, at hun har særlig pæn tøjstil. Og så hendes negle, så I det? Det var virkelig grimme i dag. Og så altså min neglelak, den var virkelig flot, indtil Malene hun ødelagde den med vilje. Og det har bare gjort mig virkelig sur. I må ikke kigge på mig. Sandra. Velkommen, Mette. Velkommen tilbage. Tak. Mette, som nogle af jer jo kender, som har været Jeg er tilbage. Ja, jeg er tilbage på Paradise Hotel, og altså, nu har jeg godt nok været hjemme et stykke tid, og jeg ved godt, at jeg sagde, at jeg ikke rigtig ville være her, men jeg tror bare lige, at jeg skulle hjem og runde. Altså, jeg synes, det var rigtig, rigtig fedt lige at være hjemme, og nu er jeg tilbage. Hun skal vælge en dreng. Og Mette, værsgo og vælg en af fyrene. Jo, tak. Sådan lidt kakkekød. Mette, du har valgt Kasper. Ja, det har jeg. Hvordan kan det være? Jeg kender Kasper. Jeg kender så også Stolle. Men ja, og jeg tænkte, det ville være en god idé. Jeg ved, Kasper han er taktisk klog. Og det er også så. Kasper, hvad siger du til det, nu når du har sådan et godt forhold til Malene? Det er ikke sjovt at stå i den situation, som jeg gør nu. Jeg kommer til at gøre en rigtig ked af det lige om lidt, så det er bestemt ikke rart. Og det er Mette, som jeg har spillet rigtig meget sammen med. Mig og Stolte og Mette har spillet rigtig meget sammen helt på hotellet. Vi var startcastet. Og så har jeg et rigtig tæt forhold til Malene, så det er en rigtig svær beslutning, der skal tages. Kasper, du skal nu vælge en af de to piger, der står bag Mette. Ja. Malene, hvorfor skal Kasper vælge dig? Jamen altså, Kasper han skal vælge mig, fordi at vi har stået sammen i rigtig lang tid, og mig og Kasper, vi har et rigtig godt forhold, og altså, Kasper han kan stole på mig, og jeg håber virkelig, at han vælger mig, altså. Du skal ikke kende Rasmus. Du er så klart, Rasmus. Hvad siger du til det, Mette? Hvorfor skal Kasper vælge dig og ikke Malene? Altså, jeg ved godt, at jeg har været hjemme i rigtig lang tid, fordi jeg synes ikke, at det var fedt at være her. Men altså, Malene og Kasper går nok så sammen i lang tid, men jeg er klart bedre for Kasper. Altså, jeg er klogere end Malene, jeg synes også selv, jeg er pænere end Malene, og vi vil klart bygge noget rigtig stærkt op herinde. Kasper, du skal nu vælge en af de to piger, der står bag Mette. Det er rigtig hård beslutning, det her. Det er to piger, jeg har holdt rigtig meget af. Stolle, Mette og jeg, vi har stået i startkastet fra start. Og spillet sammen hos tre. Malene og jeg, vi har følelser for hinanden, og det er altid noget dumt at få følelser på Paradise. Så det er en rigtig, rigtig svær beslutning, der skal tages lige nu. Men jeg bliver nødt til at tænke på mig selv og min chance frem i Paradise Hotel. Så derfor vælger jeg Mette som min partner. Jeg vælger at smide Malene ud af den simple årsag, at jeg gerne vil vinde Paradise Hotel. Og det kan jeg sammen med Mette, fordi hun er en meget stærk og taktisk god spiller. Så jeg har det virkelig dårligt, da Kasper han fortæller, at han vil stille sig sammen med Mette. Jeg forstår det slet ikke. Altså, det er bare helt uvirkeligt. Snart pænt. Du skal være venlig og gå op på dit værelse og pakke dine ting og forlade Paradise Hotel. Og Mette, velkommen. Tak, Rikke. God tur hjem. Kør til mor for mig. Kæft. Ses. Gæster,